Velkommen til Val Thorens. Byen ligger i 2300 meters højde og er derfor også det højst beliggende skiresort i Europa. Og med det 600 km piste er det også det største sammenhængende pisteområde, der findes i hele verden. Har du det store liftkort, har du adgang til de 3 dale og til de 600 km piste. Men er du ikke så erfaren, kan du nøjes med at købe et lille liftkort og køre rundt på 150 km piste her i Val Thorens. I Val Thorens har vi meget andet at byde på end at bare stå på ski. Så hvis vejret en dag ikke er så godt, eller du bare har brug for en pause, kan du f.eks. gå ned i sportscenteret, hvor der kan både hoppe i trampolin eller spille squash, eller bare gå ned og tage en tur i poolen. Man kan også tage en tur på vores 6 km kælkebane herovre, eller køre på snescooter, hvis det er det, man har lyst til. Go fast. Yeah. It feels remote, and the acid rises up from my stomach to my throat. Her i Frankrig er vi ikke særlig kendt for vores afterski, men i Val Thorens har vi formået at få skabt et rigtig godt afterski, som blandt andet består af La Folie Douce, som ligger heroppe på Plan Syd og åbner klokken 3.